Det er en fornøjelse at byde dig velkommen til den Hirschsprungske samling. Mit navn er Marianne Saaby, og jeg er direktør her i museet. Her i huset kan vi vise dig dansk kunst fra begyndelsen af 1800-tallet og op til omkring 1910. Der er fremragende værker af vores bedste guldalderkunstnere, de største skagensmalere, og der er hovedværker af symbolisterne og af fynbomalerne. Kort og godt, 100 års dansk kunst. Museet er startet som en privat kunstsamling, etableret af tobaksfabrikanten Heinrich Hirschsprung. Han var knap 30 år gammel, da han i slutningen af 1860'erne købte sine første kunstværker. Og med årene blev det til en imponerende samling. En samling, som ikke blot tæller guldalderkunstnere, men også havde det allernyeste og mest avancerede af samtidskunsten. I 1902 donerede Heinrich og Pauline Hirschsprung hele deres samling til staten. Og i 1908 påbegyndte man byggeriet her i Østre Anlæg. I sommeren 1911 kunne man for første gang slå dørene op for publikum i denne smukke bygning, som vi nu befinder os i. Familien har altså ikke boet her i huset, men Hirschsprung lagde stor vægt på, at museet fik en hjemlig og uhøjtidelig karakter. Blandt andet af hensyn til de mange fine skitser og små billeder, som er så stor og vigtig en del af samlingen her. Hertil kom, at museet blev indrettet med møbler og andre ejendele, for eksempel maleborde, pensler og paletter, der alt sammen stammede fra de kunstnere, som ses her på museet. Alt dette har været med til at sætte sit præg på museet her, og med til at give den særlige intime atmosfære, som jeg håber, du vil opleve og nyde under dit besøg her på den Hirschsprungske samling.